Hvordan forhandler man sig til en højere løn? Skal man tilbyde sin sjæl eller sin gamle Nintendo 64 plus controllers og en lang sav fra Polen? I den her video der vil jeg give dig 9 konkrete råd til, hvordan man kan blive bedre til at lønforhandle og dermed øge sandsynligheden for at stige mere i løn og stige hurtigere. Til sidst i videoen der vil der være en overraskelse, som jeg faktisk godt allerede nu kan løfte sløret for. Det er nemlig mig, der spiller et lille skuespil, hvor jeg demonstrerer en fiktiv lønforhandlingssituation. Så hvis du gerne vil blive bedre til at lønforhandle og blive bedre til at tjene flere penge, så stick around. Løn er utrolig vigtigt i forhold til FIRE. Og her snakker jeg altså ikke om festivalen, der floppede, men Financial Independence Retire Early. Det er det, fordi det er en af de 2 mest fundamentale knapper, man kan skrue på. De her knapper der er nemlig at sænke sine udgifter og hæve sin indkomst. Mit navn er Kasper, og du ser økonomichefen med 9 gode råd til en højere løn. De råd, jeg kommer med i den her video, de er blandt andet inspireret af forhandlingsekspert Marlene Rix, og der vil være links til de relevante artikler hernede i beskrivelsen. Hvis videoen er brugbar, så husk som altid, at du meget gerne må klikke på like-knappen. Det er en kæmpe stor hjælp for kanalen her. Hvis du gerne vil se flere videoer om penge og økonomi, så er det bare at trykke på subscribe og klokken, så kommer der mange flere videoer til dig. Tip nummer 1. Forbered dig grundigt. Forberedelsen den sker i 2 faser. Fase A det er forhandling med dig selv. Her skal du sørge for at være ambitiøs, og du skal definere din smertegrænse. Det vil altså sige, at du skal forberede et konkret udspil på den løn, du gerne vil have, og så skal du gøre op med dig selv, hvad den laveste løn er, hvor du stadigvæk vil sige ja til jobbet. Fordi ved at du har de her 2 tal, så har du altså et spænd at arbejde med, og det gør det bare meget nemmere at forhandle, end hvis man kun kommer ind med 1. Når man forbereder sig, så forestiller man sig rigtig ofte, hvordan den anden part vil reagere på ens krav. Hvis man forestiller sig, at det vil være en negativ reaktion, så vil man have en tendens til at komme med et mere beskedent udspil, end man ellers ville have kommet med. Det gør det meget mere vanskeligt at forhandle, fordi man dermed ikke kan bevæge sig særlig meget, fordi man allerede er meget tæt på sin smertegrænse. Det vil gøre, at forhandlingen i meget højere grad kommer til at bære præg af, at man forsøger at stå fast på sit, uden rigtigt at rykke sig. Eller endnu værre, at du går ud af døren igen med en løn, der er lavere end den smertegrænse, du havde sat. Tænk igennem på forhånd, hvilken løn du skal have for at blive virkelig, virkelig glad. Og tænk også igennem, hvilken løn, der vil gøre dig meget utilfreds at få. Det er rigtig svært, fordi som udgangspunkt, så vil du jo nok bare gerne have så meget, som du nu kan få for det arbejde, du laver. Men sådan fungerer lønforhandlinger bare desværre ikke. I hvert fald ikke i det private. Der arbejdes med budgetter, og de har altid et spænd, de må ligge indenfor. Derfor gør du alle en tjeneste, inklusive dig selv, ved at forberede, hvilket spænd du ligger indenfor. Spændet er dit forhandlingsgrundlag. Har du ikke noget spænd, så har du ikke noget at forhandle med. Du har ingen mulighed for at bevæge dig hverken op eller ned. Måske op, men altså i hvert fald ikke ned. Du kan være biased, fordi du jo er dig, men det er helt okay, for du er jo netop dig, så derfor vil din løn også have indflydelse på dit liv rent praktisk og følelsesmæssigt. Og i dit liv, der er dine følelser altså rigtig, rigtig vigtige. Det er vigtigt, at du føler dig fair behandlet, og at der bliver sat tilstrækkelig pris på det arbejde, du udfører. Forberedelsens fase B, det er at finde ud af, hvad modpartens interesser og ønsker er. Hvis du kan finde ud af, hvad modpartens mål er, så kan det hjælpe dig til at gennemskue den letteste vej til en højere løn. Er der tale om et nyt job, så har du selvfølgelig ikke så meget information, udover det, der står i et eventuelt jobopslag. Der kan dog sagtens stadig være god information, som kan udvindes, hvis man er opmærksom på detaljerne i formuleringerne. Men skal du lønforhandle et sted, du har været ansat et stykke tid, så har du mulighed for løbende at skabe dialog, og derigennem finde ud af, hvad der har høj prioritet for den, du skal forhandle med. Og her kan du så passende løbende så nogle små frø om, hvad der er vigtigt for dig, og hvad du selv godt kunne tænke dig. Tip nummer 2. Play the game. En succesfuld forhandling starter altid med et nej. I Texas No Limit Hold'em poker, der får hver spiller 2 kort. Det er kun dig, der kan se dine 2 kort, og modparten kan så se sine. Men i det her scenarie, der vælger I selv jeres kort. Forestil dig, at du har et højt og et lavt kort. Dit høje kort repræsenterer dit ønske til din løn, og det lave kort repræsenterer din smertegrænse. For chefen er det sted, du forhandler med, der er det omvendt. Her er værdien af det højeste kort begrænset af nogle budgetter, som skal overholdes, og det lave kort repræsenterer ønsket til lønnen. Så set i lyset af tip nummer 1, så kan vi altså bruge den her analogi til at sige, at begge kort ikke må være ens. En ideel forhandling slutter med en aftale, som begge parter er tilfreds med. Det vil sige, at hvis forhandlingen starter med et ja, så betyder det enten, at du har takket ja til chefens allerlaveste bud, eller at han eller hun har takket ja til dit højeste. Og hvis du med det samme har tænkt dig at takke ja til dit allerlaveste krav, så er du heller ikke forberedt dig godt nok. Så er du nemlig højst sandsynligt enten sat din smertegrænse for højt, eller blevet nervøs og så har takket ja for tidligt, uden at det var nødvendigt.
Hvis chefen med det samme takker ja til dit højeste bud, så er det et tegn på, at du har bedt om for lidt. Man må gå ud fra, at sådan en person har stået i en forhandlingssituation før, og derfor har erfaring med det. Siger han eller hun derfor ja med det samme, så kan du næsten være 100% sikker på, at dit bud ikke lå i toppen af deres spænd. Tværtimod lå det jo nok tæt på bunden. Tip nummer 3. Udskift argumentation og diskussion med interview, idéer og handel. Et eksempel på et interviewspørgsmål, det kan være, hvad skal der til, for at jeg kan få X? Her skal du være konkret og prøve at finde ud af, hvad der skal til, for at du kan gøre mere af det, der er brug for. Idégenerering, det vil være noget i stil med, kunne vi gøre Y, for at jeg kan få X? Prøv eventuelt at se, om du kan komme med flere forskellige idéer, og forsøg at finde nogle idéer sammen. Så er der den sidste, altså handel, hvilket vil være noget i stil med, hvis jeg ikke kan få X, kan jeg så i stedet få Z. Man kunne måske endda gøre den endnu mere konkret og sige, hvis jeg ikke kan få X, kan jeg så gøre Y for at få Z. Du har flere elementer at handle med ud over din direkte løn. Det kunne fx være din ferie- og pensionsordning. Det giver noget fleksibilitet hos begge parter, at der er nogle flere parametre at flytte på end selve lønnen i sig selv. Andre eksempler kunne være personalegoder eller medarbejderaktier. Så undersøg, hvilke potentielle personalegoder eller muligheder for medarbejderaktier, der er inden forhandlingen. Du er selvfølgelig nødt til på en eller anden måde at fremlægge dine argumenter, men pointen er her bare at prøve at gøre det så kortfattet og præcist som muligt. Undlad at have for mange eller for detaljerede argumenter for den samme ting, men hold dig til 2-3 skarpe argumenter, som kan fremlægges hurtigt, så resten af samtalen kan få karakter af de andre kommunikationsformer. Interview, idégenerering og handel. Du kan endda også overveje kun at fremlægge dine argumenter, hvis du bliver spurgt. Det bliver du højst sandsynligt nok, men så slipper du for at sidde og tage stilling til, hvornår det passer ind, og kan i stedet fokusere på at holde udgangspunktet af samtalen inden for de andre kommunikationsformer. Tip nummer 4. En forhandling skal ende i en god aftale. Nu sagde jeg før, at chefen ideelt set gerne vil have lønnen så lav som muligt, og du gerne vil have den så høj som muligt. Men det er ret simplificeret, og det er ikke hele sandheden. For der er også nogle andre følelsesmæssige aspekter involveret. En meget høj løn kan nemlig føles som et ekstra pres til at skulle præstere. Det er ikke nødvendigvis skidt, men det er meget forskelligt, hvordan folk reagerer på sådan et pres og på forventningerne til deres resultater. Det kan være ubehageligt at skulle præstere under omstændigheder, hvor chefen meget modvilligt er gået med til dit krav. Det vil nemlig højst sandsynligt også resultere i mindre tolerance over for fejl. Omvendt bør arbejdsgiveren heller ikke være interesseret i at have en hel masse medarbejdere, som går rundt og føler, at de får for lidt i løn. Det vil for mange skabe mindre motivation til at gøre en ekstra indsats, og kan i sidste ende sagtens komme til at koste mere for virksomhedens resultater, end de sparer i lønninger. Så formålet med en lønforhandling er ikke at presse hinanden helt ud på yderpolerne, men at forsøge at lande et eller andet sted, hvor stemningen er god, og hvor der er et smil på begge sæt læber. En rigtig god indikator for, om det har været en succesfuld forhandling, er, hvorvidt begge forlader lokalet i godt humør. Måske slår man en skid på vej ud, sådan at begge griner. Ja, det tror jeg ikke, man skal gøre. Nej, det er nok et virkelig godt råd. Ender du med at være tilfreds med resultatet, så sig det og vis det. Husk, at du kan forhandle igen, så sørg for at skabe den bedst mulige start for dig selv næste gang ved at afslutte i en god tone nu. Hvis din chef ikke kunne give dig den lønstigning, du ønskede, så sørg for at afslutte mødet med at aftale en ny dato for lønforhandling, meget gerne inden for et par måneder. Be samtidig din chef om eksplicit at formulere, hvad der skal til, for at du kan få en højere løn. Og det er meget vigtigt, at du skal gentage det. Gentag det, så I er sikre på, at I er enige om, hvad der skal til, og skriv det ned. Det kan også sagtens være, at du kan få forhandlet dig til en betinget lønstigning, altså at du stiger til en aftalt løn, hvis du opnår nogle resultater, I sammen bliver enige om, inden for en aftalt tidsramme. I den sammenhæng der er det igen muligt at forsøge at spille lidt forskellige kort, f.eks. i form af bedre personalegoder. Tip nummer 5. Lav en liste over dine resultater og vær konkret. Det kan styrke din forhandlingsposition utroligt meget at kunne fremvise konkrete resultater. Du har selv det allerbedste overblik over, hvad du har gjort, men tit er det bare gemt inde i dit eget hoved. Det skal eksternaliseres systematisk, så det kan formidles til en modpart på en overskuelig måde. Fordi er det mere overskueligt, så er det højst sandsynligt også mere overbevisende. Og det er rigtig vigtigt at sammenholde resultaterne med virksomhedens strategiske mål. Det vil altså sige, forklare, hvorfor det, du har gjort, er vigtigt for virksomheden. Er du allerede ansat, så giver det mening at tage fat i de konkrete succeser, du har bidraget til det seneste år. Er du ikke ansat endnu, så kan du sagtens stadigvæk drage nytte af en liste med resultater, bare fra andre steder. Det vil som regel være et meget stærkere kort at spille, at give et overblik over, hvad man tidligere har udrettet, frem for at gøre det, som de fleste af os har en tendens til at gøre, nemlig at give et overblik over, hvad vi har lavet. Så det er måske også et lille trick til dit CV. I stedet for at være alt for fokuseret på, hvad du har beskæftiget dig med, så prøv at omformulere det på en måde, hvor det viser, hvad du har udrettet. Tip nummer 6. Skil dine argumenter ad.
Når du skal fremlægge dine argumenter for en højere løn, så undersøg, om der er flere forskellige uafhængige grunde til, at du skal stige i løn. Det kan være, at du ingen lønstigning fik sidste år, det kan være, at du har fået mere ansvar, eller det kan være, at du har ydet en særlig indsats i forbindelse med et projekt. Hver af de her ting, de bør nemlig bidrage med hver deres andel af en lønstigning. Så har du derfor flere forskellige kort at spille, øger du altså også sandsynligheden for en højere lønstigning. Tip nummer 7. Formuler dit mål med forhandlingen, inden I mødes. Dukker du op til en lønforhandling og smider en uventet bombe, så er der langt mindre sandsynlighed for, at du får et ja. En af de vigtigste grunde til det, det er, at chefen både forhandler med dig om din løn og med bestyrelsen om budgetter. Så ved at formulere dine hovedargumenter og dit mål i en mail inden mødet, så har chefen mulighed for at undersøge de relevante budgetter og tage stilling til, hvad der kan lade sig gøre. Det kan meget ofte være umuligt at gøre på stående fod til mødet, uden mulighed for at forberede sig. Derfor øger du altså sandsynligheden for en mere fordelagtig forhandling for dit vedkommende, ved at give din modpart en så god mulighed for at forberede sig som muligt. Tip nummer 8. Show it, don't tell it. Synliggør, hvad du laver hele året rundt. Det er din opgave løbende at finde en måde at tydeliggøre, hvad det er, du laver. Ligesom du skal forberede din chef på dine mål inden mødet, så kan det også være en fordel i løbende at vise dit arbejde, så du ikke pludselig ender med at skulle sidde til selve forhandlingen og for første gang redegøre for alt det, du har gjort i løbet af året. På grund af confirmation bias, så er det meget mere overbevisende at høre en række argumenter, som er i overensstemmelse med det, man selv har oplevet, når man tænker tilbage. Fremfor hvis man ikke har nogen løbende oplevelser at knytte argumenterne til. Tip nummer 9. Brug dine kolleger. Hvis du har en kollega med en høj løn, så spørg personen, hvordan de greb deres lønforhandlingssituation an. Det er af en eller anden grund et meget tabubelagt emne, så gør det med måde og gør det på tomandshånd. Og start med dem, du kender bedst. Som medarbejder, der styrker man sin forhandlingsposition ved at kende sin kollegas løn. Ofte kan lønnen ikke sammenlignes direkte, fordi man kan have forskellig anciennitet, erfaring og resultater, også selvom man er ansat i den samme type stilling. Men et overblik over de andres løn kan stadigvæk give en idé om, hvad ledelsen mener, der skal til for at opnå en bestemt løn. For eksempel giver det ikke rigtig mening at indlede en forhandling med at bede om mere løn, end din chef får, eller en person, der har arbejdet i samme stilling de seneste 10 år, medmindre du kan fremvise nogle konkrete resultater, der retfærdiggør det. Eventuelt undersøg nogle lønstatistikker inden, så du ikke kommer ind og prøver at sælge dit hus for 4 millioner, et sted, hvor kvadratmeterprisen kun tillader 2,6. I sidste ende så er en virksomhed nødt til at tjene penge for at kunne blive ved med at eksistere. Og hver medarbejders indsats er derfor nødt til at generere mere indtjening, end de får i løn. Til gengæld har man som medarbejder mindre risiko og slipper for at sørge for at opbygge den infrastruktur, der kan facilitere ens arbejde. Det var 9 gode råd til at blive bedre til lønforhandling. Jeg håber virkelig, det kunne bruges til noget. En hurtig opsummering, den får du lige her. Der findes selvfølgelig flere ting end de her, man kan gøre, men det var dem, jeg mente var de mest relevante og de mest effektive. Lige om lidt kommer der et lille skuespil, hvor jeg demonstrerer et eksempel på en typisk lønforhandlingssituation, som alle kan lære noget af. Kunne du lide videoen, så husk at trykke på like, inden du smutter. Det er en kæmpe hjælp i algoritmen for kanalen her. Hvis du gerne vil se flere videoer om penge og investering, så er det bare at trykke på klokken og subscribe, så kommer der mange flere videoer i fremtiden. Økonomichefen kan også findes på Instagram, hvor jeg poster lidt pengerelaterede tips og tricks en gang imellem. Mit navn det er Kasper. Vi ses på internettet. Hej chefen, jeg kunne rigtig godt tænke mig en forhøjelse. Du ved, løn, det er det, jeg godt kunne tænke mig. Sådan en kunne jeg godt tænke mig. Lønforhøjelse. Hvad siger du til det? Hvorfor mener du, du skal have det? Hvorfor mener du ikke, jeg skal? Du ved, det er ikke sådan, burden of proof fungerer. Jamen okay, men jeg har ansvar, baby. Ansvar. Kan du være lidt mere konkret? Og så måske prøve at sige det på en mere normal måde. De kalder mig for ansvar, ansvarsen. Du ved, de kender mig. Kanner. Ja, jeg er altså bange for, at jeg ikke kan give dig mere løn. Okay, sygt. Er du seriøs der? Beklager, jeg kan ikke give lønforholdelse på baggrund af de ting, du har sagt. Ansvarsen, det er ikke noget, vel? Og for at være ærlig, så har jeg heller aldrig hørt nogen kalde dig det. Okay, wow, det er mig, mand. Det er mig. Ansvarsen, de andre siger det hver dag. Ansvarsen, du har aldrig hørt det. Hvorfor har du ikke hørt det? Du har ikke hørt det. Vi sidder på samme kontor. Jeg kan jo godt høre, hvad de andre siger. Stop. Har du aldrig hørt den sang, Nieren han skrev til mig? Jeg tror, mødet er slut. Ikke? Skal vi ikke sige det? Nå. Så kan hvad så med personalegoder? Kantineordning? Få aktiveret min nøglebrik til kaffemaskinen? Fodbad i et bassin med fisk? Desværre. Mødet er slut.
Tak for det, Hans. Og det blev da også underligt, det her. Ikke? Så jeg tror faktisk, du er fyret, ja. Så er du fyret. Du er fyret nu. Okay. Hvornår skal vi så mødes og forhandle igen? Hvad? Forhandle igen? Jeg tror ikke, du forstår. Hørte du ikke det, jeg lige sagde? Du er fyret. Du er fyret nu. Du skal ikke arbejde her mere. Vi skal ikke have flere. Altså, vi kommer ikke til at forhandle igen. Det mener du ikke. Jeg har gjort alt det rigtige, mand. Forberedt mig. Set økonomichefens video om lønforhandling. Liket, subscribet, det hele. Hvad mere skal jeg gøre? Hvad skal jeg så gøre mere? Det her burde jo ikke ske. Er det du kalder en forhandling? Jeg har gjort alt. Fortæl mig, hvad jeg skal gøre. Jamen, jeg er ked af det, Hans, men jeg håber at du kan se, at jeg ikke bare kan give dig højere løn uden nogen grund. Nej, glem det. Jeg skrider. Vent lige lidt. Kom tilbage, Hans. Jeg kan godt se det nu. Jeg forstår det nu. Jeg ved ikke, hvad jeg tænkte på. Jeg var lige væk, men altså, du selvfølgelig skal du have højere løn. Det står klart for mig nu, at det er højere løn. Nå, men det er højere løn jo. Selvfølgelig er det det. Jamen, der er ikke noget med det. Du behøver ikke forklare noget. Det har jeg sgu altid sagt, Hans. Det er lige sådan nogen som dig, vi har brug for her. Så er jeg sgu dobbeltløn til ansvar. Sådan. Hans. Han stinker. Øj, hvor han stinker. Puh. Vi ses i morgen, Hans. Ikke? Masser af løn. Og sådan er det. Ansvar. Jamen, det er det, de kalder dig. Og jeg kalder dig.